Velkommen til Movie TV. Den 5. november skydes årets Copenhagen Dogs Film Festival i gang. Den årligt tilbagevendende dokumentarfilmfestival, som efterhånden er blevet en af verdens største af slagsen. Du kan selvfølgelig tjekke det komplette festivalprogram på copenhagendogs.dk, og som sædvanlig buner programmet af spændende film, events og gæsteoptrædener. På Movie.dk vil vi dagligt bringe reportager fra festivalen, og Movie TV taler løbende med flere af festivalens prominente personligheder. I dag har vi talt med Anne Wivel, den hæderkronede danske dokumentarist, som står bag årets åbningsfilm Mand falder. Filmen tegner et portræt af maleren Per Kirkeby, en af Danmarks historiens største kunstnere, som for få år siden faldt ned ad en trappe i sit hjem og kom så alvorligt til skade, at både hans syn, motorik og hukommelse blev alvorligt påvirket. Per rent så snedigt udspekuleret ondt. Nu er du helt nede på soklen. Og det er så svært at forklare, at i virkeligheden ville Per hellere have haft skåret begge arme af, og så have synet intakt. Den side, der er herovre, ser du den? Den store illusion, det er, at en gang så bliver jeg helt normal. Tak. Anne Wivel har tidligere blandt andet lavet portrætfilmen Svend, som handlede om hendes afdøde ægtemand, politikeren Svend Auken, og hans brave kamp for miljøet og mod sin egen kræftsygdom. Og ligesom Svend er Mand falder et intimt og følelsesladet portræt af en stor og varm personlighed, der grubler over sin egen dødelighed. Og vi har talt med Wivel om hendes portræt af Kirkeby, en mand, som hun har kendt i 40 år. Altså det er svært at definere, hvad stor kunst er, og det er jo også en subjektiv ting, men for mig i hvert fald har han betydet utrolig meget altid. Og jeg ved jo meget om ham. Altså han er jo en meget lært mand. Det vil sige, at han har en masse referencer med sig. Han er heller ikke kun maler, han er også digter, så hans værk arbejder i to spor. Hans maleriske produktion er hele tiden ledsaget af en sproglig produktion, så du får jo gennem hans sproglige produktion en masse nøgler til at forstå. Og jeg kan ikke abstrahere fra alle de nøgler, jeg har fået gennem hans sprog. Men han er en mand, der laver ekspeditioner, kan man sige. Ikke? Startede i Grønland som ung geolog. Ikke? Man har hele tiden båret geologen med sig. Så der ligger sådan en masse lag indsigt i, hvordan er landskabet konstrueret. En ting er at male et landskab, ikke? En anden ting er måske at male den viden, man har om landskabet. Og det er bare en ud af tusind ting, som jeg ikke skal gøre mig klog på. Men det er et stort værk. Jeg stråler ikke over at hjælpe dig. Det, som er svært, synes jeg, når jeg skal passe på sådan en som dig, så er det der med værdigheden. Altså, jeg skal jo gerne hjælpe Per, så han ikke føler, at han bliver behandlet uværdigt. Og det kan jeg ikke undgå. Jeg kan ikke undgå at sige fuldkommen, som man ville sige til et femårigt barn, måske et eller andet med, nej, det er den forkerte sko, eller lidt for meget, lidt for mange gange. Skal jeg hjælpe dig med knapperne? Nej, jeg kan godt selv. Jeg havde et stykke tid talt lidt frem og tilbage, hvordan har Per det, og hvordan går det, og hvordan klarer I hverdagen og alt det der. Ikke? Og så skulle jeg til sidst besøge ham. Og så havde de sådan siddet og talt lidt om, at jeg kunne tage kameraet med. Det forskrækkede bare mig, det kunne de ikke vide. For Per tror jeg mere, det er naturligt, ligesom han sidder tit og tegner, mens man snakker sammen. Så mit redskab, kamera. Så vi kunne måske lege lidt, eller vi kunne måske arbejde lidt. Altså den der trang, jeg tror, han på det tidspunkt har haft til, at hvis han nu ikke selv han lå der og kunne ikke rigtig noget, hvis han så alligevel kunne noget, på en eller anden måde sammen med en, så det kunne blive et projekt, noget vi skulle formulere. Hele kampen er sådan set bare at blive hængende. Altså at mobilisere de kræfter, både fysiske og mentale kræfter, der skal til. Ikke? Og det er jo en kæmpe kraftpræstation, han altid har leveret. Og den har han lyst til at blive ved at levere. Og der er filmens drama, at han i det tidsrum, jeg filmer, vitterlig lider under et tab af fysik og mentalt overskud osv. Og hvad bliver balancen i det her? Bliver det en sygehistorie? Eller bliver det en ny række refleksioner om det at lave kunst under sådan nogle betingelser? Hvad for nogle refleksioner er det så, at du tænker, at publikum skal gøre sig undervejs i forhold til at sætte sig selv i relief i forhold til Per Kirkeby? Det bliver spændende, når jeg nu møder et eller andet publikum og hører, hvad de siger. Ikke? Men jeg tror, altså håber selvfølgelig også, at alle vil blive mindet om, at der er tab her i livet. Ikke? Der er pludselige begivenheder, som kaster et helt nyt lys ind over vores liv. Ikke? Det gælder både den, det går ud over, og så de pårørende. Altså hele den der problematik er jo meget almen menneskelig, ikke?
Og så er der den problematik, der handler om, at når man bliver ældre, jamen så er der i den grad tab forbundet med det. Og hvordan håndterer man det? Og der havde jeg jo allerede med filmen om Svend ligesom øvet mig lidt i det der med, hvordan han ligesom indså Gud døden. Det er ikke noget, der ligger langt ude, vel? Og her, tab af førlighed, tab af arbejdsevne, det er noget, som er en almen menneskelig problematik, håber jeg. Og så er kunst jo i virkeligheden heller ikke kun noget for specialister. Altså en kunstner, jeg mener, det er dybt. Altså det er jo et urfænomen. Altså det er, vi er jo alle sammen startet ud som kunstnere, ikke? Vi har alle sammen haft blyanter og farver i hænderne. Så mere mærkeligt er det jo heller ikke. Så sådan en er han altså. Han er bare rigtig, rigtig stor, synes jeg, ikke? Så det, han falder et højt sted fra. Ikke? Og som du også har sagt før, altså du, både den her Svend, det er jo, du kigger medlevende ind i det her rum her, hvor skrøbeligheden så indfinder sig. Ja. Og føler du, når du har lavet de her film, at tanken ved det, altså et rum, som du selv også har sagt, som du selv kommer til at bevæge dig ind i, som vi alle sammen kommer til at bevæge os ind i, er du mere fortrøstningsfuld nu ved den tanke, eller forskræmt ved den tanke, efter at have lavet de her film? Jeg er mere fortrolig med den. Ikke? Altså jeg ved nu, jeg ser på jer alle sammen, unge som gamle, at der står en skygge bagved. Ikke? Det gør der bare. Og den så jeg ikke så tydeligt før. Så den er jeg blevet fortrolig med. Og det giver egentlig også meget liv i foretagendet, at man ser det. Pludselig. I dag. Kærligheden til en der hjemme som Marianne, det kan blive fuldstændig svimlende. Nu er jeg fanden ude, ikke? Men jeg ved, at jeg vil huske dig, at det behersker. Nu går jeg agurk, og så må jeg kvæle lige så meget, jeg var behersker. Der kommer nogle effekter, som man simpelthen bare kun kan drømme sig til. Ting kan være lige så spændende, lige så det kan stimulere det ved, at det går virkelig kunst. Kunst bliver det for mig først til, når jeg ligesom slår til. Jeg er på så vidt en blind maler. Kan du godt det der? Det er. Men jeg er ikke blind, når jeg arbejder. Mand falder åbner som sagt årets Copenhagen Docs. Det foregår i DR's koncertsal senere i dag, og filmen vises også i Grand den 7. november kl. 12, den 9. november kl. 12 og den 11. november kl. 19. Du kan bestille billetter via Copenhagen Docs hjemmeside. Det var alt for denne gang på Movie TV, men vi er snart tilbage med endnu flere reportager fra årets Copenhagen Docs. Husk som sagt, at du også løbende vil kunne læse reportager fra festivalen inde på movie.dk.